Rồi lúc mau ra ngang nha. Men var 9F'erne ikke de sidste? Jo, det kan godt være, ja. Ja, ja. Det er den sidste. Det går i hvert fald for at være det sidste. Ja. Bygningsdag er den sidste i hvert fald. Det var den, du tog og lavede på hånden, ikke? Jo, det var mest af det. Mens vi gik og ventede. Ja. Ja, vi blev kreativt. Alex, skal du gå tæt lige herover? Så ikke spærre for jer. Lige her rundt om, og så rundt om her. Vi skal lave hjemme i skolen. Ja, man skal holde øje med det hele tiden. Ja, man skal have hele tiden trykket højt op. Ja, og nede ved her, der var med overgang. Ja, jeg kan trykke det der bare op og ned. Hey, yeah.